Kravet om, at Watson ikke skal udleveres, bygger på fire søjler, som hver og en knækker under sandhedens byrde. Der siges, der påstås, at Watson kæmper hvalernes sag. Paul Watson er smidt ud af to organisationer, der kæmper hvalernes sag. Først Greenpeace, og så den meget rabiat, hans egen Sea Shepherd, som er meget rabiat. Når man er for rabiat til Sea Shepherd, så er man meget rabiat. Og det har ført til, at disse organisationer er kommet i defensiven, i stedet for at kæmpe hvalernes sag og agitere og arbejde for fredning af hvalerne, så man skulle stå på mål for Watsons ulovlige, voldelige metoder, der nogle gange har sat menneskeliv i fare. Watson har aldrig kæmpet hvalernes sag, han har kun kæmpet sin egen sag. Der siges, at hvalfangsten i Japan ikke er bæredygtig. Man kan være enig eller uenig. Jeg er uenig med den, men bæredygtig, det er den. Der siges, at den er ulovlig. Det er den tredje søjle. Man kan være uenig eller enig eller uenig, men lovlig, det er den. Og så er det en meget alvorlig påstand, som er, at hvis Watson udleveres til Japan, så vil han ikke få en fair rettergang. I det ligger der, at den danske stat skal træffe en meget alvorlig, en principiel afgørelse, begrundet med det, den påstand, at en allieret, Japan, ikke er en ordentlig retsstat. Det er en meget alvorlig ting at gøre, og Danmark vil få store problemer, hvis man selv fremsætter den beskyldning. Og den er også forkert. Japan er en retsstat. Grundet disse søjler, disse argumenter, vil man så ved en politisk afgørelse sige, at Watson ikke skal udleveres. Det betyder altså, at man siger, at love og regler og procedurer ikke skal være ens for alle. Hvis politikere har sympati for en persons sag, ja, så skal lovene og reglerne ikke gælde for ham som for alle andre. Det er en utrolig alvorlig brud på retsstatens principper. Så vil jeg også tillade mig at sætte det her i perspektiv. Vi sidder i et land med 13 millioner indespærrede grise. Vi er vel nogenlunde enige om, at det er som moralsk betænkeligt, men det er ikke ulovligt. Og hvis en person havde sat ild til en dansk grisefarm, havde sat danske landmænds liv i fare, og så var flygtet til Japan, ville man så have ham udleveret eller ej? Selvfølgelig ville man det. Sjøler skole. Tak for det. Ja. Altså, jeg formoder, at en grund til, at man har kontaktet det grønlandske politi fra færdisk politiets side, er, at vi har at gøre med en mand, som har begået meget, meget alvorlig kriminalitet og lovbrud ind i den danske stat, nemlig på Færøerne, som har været direkte kamp mod det danske politi, som har skudt mod det danske politi med nødblus, som har sat politifolks liv i fare, som har sat civile menneskers liv i alvorlig fare. Det er det, vi har med at gøre.